Hvad så alle sammen? Jeg hedder The Killer, og jeg har også lavet en video lige før. Og det er så min bedste ven, der har filmet. Men nu skal vi lige hej. Og husk at subscribe til... Fuck, du holder mig så lidt om dig. Hvordan? Hvad hedder det nu? Rex 123. Husk nu at subscribe til Rex 123. Og så husk også at subscribe til mig. Så håber jeg ved det. Hold og filmer, inden du går. Ja, godt. Nå, vi ses. Spørgsmål til Ask Me. Jeg håber, at vi giver mig nogle spørgsmål, sådan så jeg kan lave en Ask Me. Og til en challenge sammen med min ven, hvis I giver mig, hvis vi når op på 10 subscribers. Og sådan her. Og så laver vi en challenge. Og så jeg ved det. Inde på min kanal, så skal vi nok lave sådan like Bean Boozled challenge. Ja, vi skal også lave chili challenge og Bean Boozled og Bean Boozled og vi. Inde på min 10 sub special, der laver vi mig og The Killer her, der laver vi en Bean Boozled, og inde på hans der laver vi en chili. Ja, vi laver begge to. Vi tager det stærkeste chili. Ja, okay. Det stærkeste i Danmark. Det er ikke i Danmark. Ikke i verden. Så falder jeg om og dør. Nej, det gider jeg ikke. Så skider vi. Jamen, så skider vi i bukserne, altså. Ej, føles man, der kommer ild. Der må stå Philip på vores plads. Okay. Han har bare taget den stærkeste chili i verden, og så skider han bare. Han ville brænde hele vejen. Det er så ned, mand. Men vi ses. Husk at subscribe. Den her, den slukker videoen af.